I'm driving. Let me drive over here. I'm driving. Og jo, prøv at se. Hallo, nu er det, vi går lige her. What the fuck? Jeg har lige min telefon nu. Hvis vi nu lige catcher Slender. Catching Slenderman. Prøv at se, jeg har været på den fucking skole. Men nu er den fucking creepier than a bitch. Shit, jeg troede lige, det var fucking en menneske, mand. Jeg havde bare kørt af helvede. Kan I stadigvæk godt filme? Oh yeah. Jo. Okay. Nu er det, vi lige går herover. Fuck, man, jeg tør ikke at gå alene. Shit. Vi kan gå en lille runde her.